Hej, jeg hedder Stine. Jeg er advokat hos advokatfirmaet Bullund & Gråbæk. Jeg brænder for at hjælpe familier igennem en af de allersværeste perioder, man kan forestille sig. Derfor sætter jeg en ære i at være en advokat med et helt særligt indblik og fokus på børnene. For hos advokatfirmaet Bullund & Gråbæk er vi nemlig specialiseret i forældreansvarssager. Det vil sige sager, der handler om forældremyndighed, bopæl og samvær. Vi ved, at forældreansvarssager handler om mere end paragrafer og processer. Det handler om relationer, familier i forandring og krise, og vigtigst af alt, dine børn. Min egen passion for at hjælpe forældre og børn igennem et brud eller en skilsmisse kommer fra min egen erfaring. Når man befinder sig midt i en konflikt, så er det afgørende at have en rådgiver ved sin side, som både kan navigere i juraen og det familieretlige system, og som samtidig forstår den virkelighed, du står i. Jeg ved, hvordan det føles, når man pludselig skal forholde sig til, at man ikke skal se sine børn hver dag. Og det er svært. Det er også svært at skille tingene ad og holde fokus på sine børn i sådan en situation. Men det kan godt lade sig gøre, hvis man får den rigtige rådgivning og støtte igennem forløbet. Og det kan jeg hjælpe dig med. Jeg hjælper dig igennem det familieretlige system, uanset om du skal have hjælp til en sag i familieretshuset eller i familieretten. Når jeg arbejder med familier i konflikt, så starter jeg altid med at lytte. Ikke bare til fakta, men til hele historien, for at forstå jeres familiedynamikker, hvordan det føles, hvor presset ligger og hvad du håber på at opnå. For mig handler en god rådgivningsproces om at skabe et trygt rum, hvor du som forælder kan tale åbent og ærligt og føle dig hørt og forstået. Samtidig er det afgørende, at man aldrig føler sig alene, så derfor prioriterer jeg at have tæt kontakt med mine klienter. Du skal ikke stå alene i en af de sværeste perioder i dit liv. Så hvis du har brug for rådgivning og en advokat, der virkelig lytter og forstår dig, så er du velkommen til at kontakte mig. Jeg hjælper dig med at finde den bedst mulige vej videre for dig og dine børn.